Ja, sådan havde jeg også i vejen, at pengemæssigt var det bedste lørdag, men jeg havde den bedste følelse søndag. Og ja, i dag vil jeg faktisk også sige, at jeg havde også men altså, men det var ikke altid på den. I den. Ja, men der ligger jo så også, altså, han kan jo også huske det fra de sidste par gange, han har været inde. Og han tænker rigtig meget over det, altså, og hvis han har lavet fejl, og jeg kan jo se det, altså, det var også, jeg vidste jo, at han ville gå i stående, fordi når han er i det der humør, så bliver han ikke stående. Altså, og så skal jeg være bedre til at fange ham inden. Og den sidste ting, det er, at han skal have glæde i selve øvelsen. Altså, skal hun op og stå på hendes fødder, hver gang hun kommer tilbage, eller hvad?